Hej, jeg hedder Pia. Jeg er arbejdsmiljørådgiver hos din arbejdsmiljøpartner. Jeg skal fortælle dig lidt om den lovpligtige arbejdsmiljøuddannelse, som vi udbyder i samarbejde med Ringkøbing-Skjern Erhvervsråd, og det er til en god pris til Erhvervsrådets medlemmer. Den lovpligtige arbejdsmiljøuddannelse er vigtig for virksomheder, som har 10 eller flere ansatte, og det er den, fordi der her er krav om, at man etablerer en arbejdsmiljøorganisation og vælger en arbejdsmiljørepræsentant. Uddannelsen er obligatorisk for arbejdsmiljørepræsentant for arbejdsledere i arbejdsmiljøorganisationen, og det er egentlig ligegyldigt, hvilken branche man tilhører, kontoradministration, industri eller byggeanlæg. Lovkravene er de samme. Hvis man ikke får sin uddannelse, så risikerer man et påbud fra Arbejdstilsynet, og det er der ret mange, der er interesseret i. Når du tager din uddannelse hos os, så handler det ikke kun om teori. Det handler i høj grad om praktiske eksempler fra din hverdag. Du får værktøjer med, så du kan løse arbejdsmiljøopgaver, når du kommer hjem, så du kan være med til at overholde lovgivningen, så I sikrer et godt fysisk og psykisk arbejdsmiljø hos jer. Når du har din uddannelse, så er du klar til at tage fat. Det er ligegyldigt, om det er APV'en, den kemiske APV, sikkerhedsgrunderinger eller et tilsynsbesøg fra Arbejdstilsynet. Jeg håber, vi ses på uddannelsen.